Kender du det, at man gerne vil, men ikke kan? Nej. Hvad snakker du om? Impotens, også kaldet erektil dysfunktion, er et problem, der bør tages meget seriøst. Det kan også være tegn på andre helbredsproblemer. Det kan være hjertekarsygdomme, diabetes eller andre underliggende sygdomme, som burde undersøges nærmere for at komme det til bunds. Hos din egen læge så bliver erektil dysfunktion behandlet med piller, og hvis den er ikke gal, så... Men sådan behøver det ikke at være. Hos Potensklinikken kan du få behandlet med shockwave-terapi. Hvad det er? Se her. Shockwave er højt fokuserede lydbølger, hvis I forstår sådan en hentydning. Pointen er, at man kan bruge præcis den samme teknologi til manden dernede. Smertefrit og uden bivirkninger. Lad mig demonstrere. Rejsningsproblemer er som regel af vaskulær art, det vil sige manglende tryk i ventilen. Det kan ikke udelukkes, at problemet har en anden og dybere liggende psykisk betinget årsag. Derfor anbefaler vi altid, at man får en snak med egen læge eller psykolog for at komme til bunds. Som burde blive undersøgt nærmere for at komme det til bunds. Ja, det er det, jeg siger. Færdig. Nå, Ja, jeg sagde jo, det ikke ville gøre ondt. er vi allerede færdige? Ja, den her behandling tager kun 15 minutter. Okay. Ja, så let kan det gøres. Kom ind på Potensklinikken, og de kan fortælle dig meget mere om behandlingen.